Touchpoint er et klinik- og kursuscenter med base i København, ledet af Dorte Krogsgaard og Peter Lund Fransen. Siden 2001 har vi udviklet en lang række efteruddannelseskurser for komplementære og alternative behandlere. Vores hovedfokus er faglig ajourføring af zoneterapeuter, men vi har også tilbud til andre behandlere, blandt andet efteruddannelsen til nervereflexolog, en række tværfaglige seminarer og foredrag om energimedicin og ny viden om, hvordan kroppen fungerer. Touchpoint har et stort internationalt netværk, og vi underviser løbende i en lang række lande verden over. Samtidig deltager vi på internationale kurser og konferencer for at hente ny spændende viden med hjem til Danmark. Vi glæder os til at se dig på et af vores arrangementer.